igen. Det var lidt kort tid, det var lige før, men det var jeg skulle lige leve med. Og min ven, han er meget liderlig. Oj, fuck, jeg lækker. Er jeg rent, du er meget liderlig? Hej. Jeg har startet en ny kanal op, som hedder Nicolas Tauber. Det er fordi, du Og godt kan lide der kode. vil- Du er en gamer-tyren. Gameplay op på, som Minecraft og alt muligt andet. Og hovedspillet, det er Minecraft. Og der kommer gameplay og let's play. Håber I abonnerer på min kanal. Vi ses jo. Jeg håber ikke, at du nemt. Jo. Skal vi lige høre en video? Gør du sidder med bandicam åben? Det er da godt, man ikke kan høre dig på den. Kan man ikke? Nej, man kan næsten ikke høre dig. Så er det ligesom Jim. Jeg vil lave min egen intro. Ved du? Ja, men jeg kan ikke finde noget til. Nå, okay, så skal jeg lige lægge sådan. Sådan der. YouTube. Gangnam Style. Hvad sker du? Gangnam Style. Hvad sker du? Jeg skal op og lægge videoer. No. Jeg tror, det kommer til at tage lidt tid sådan noget at filme det. Det går jeg ikke filmer. Jeg tror kun jeg filmer i 20 minutter, for jeg tror ikke I gider se på, at jeg skal sidde og spille i flere timer. Det er nok ikke så sjovt, vel? Og jeg vil meget gerne like til mig. Så I sidder. Og det gør ikke noget, hvis I ikke gider. Men så også til min ven, der hedder Nicolas Tauber, og min anden ven, Gamergutten.dk. Eller Guffegutten.dk, mener jeg. For så vil det være meget rart, så vil de også blive glade. Ja, der tror jeg ikke heller. Jeg okay, ikke fik gaming. Det må jeg også gerne, det er også en af mine gode venner. Ej, det er du så ikke. Jeg kan jo tro det er. Han har sgu da sendt mig en server-EP. Og din egen server. Ja, han spiller på min server. Hvornår forstår du det? Han spiller på min server. At kunne udrette noget. Ej, det skal jeg lige se på studiet og gårs. At kunne... Ej, okay, nu skal jeg Copyright. No copyright. Du skal bare ned i hul. Du skal bare ned i hul. Der går lige, vores kælder var også en diamantmaskine. Out of remember me. Banditkane. Der kommer lige hurtigt et lille klip. Her der er server-IP'en til min vens server. Det var bare lige hurtigt det. Vi ses om lidt. Det bliver lige lille kort afsnit, så